Jeg hedder Marianne, og vil gerne fortælle jer om Deep Blue Cremen. Deep Blue Cremen er mega god til ømme, trætte muskler. Den er god til en musarm. Den er god til lægemusklerne. Jamen, den er god til muskler, der er ømme og trætte. Og det virker bare rigtig, rigtig godt. Og så dufter den rigtig dejligt af tyggegummi. Men den er bare mega god. Jeg kan ikke undvære den. Jeg elsker at bruge den. Så det er mit gode råd. Ømme trætte muskler. Hvis de har lige noget deep blue på, så er du kørende igen. Hej.